Hej, velkommen. Hvad sker der herinde? Vi skal til damefrokost. Ja, vi har pigeband. Fuld skrue. Ja. Og der har vi en af de kendte. Ja, ja. Du skal også til damefrokost. Ja, det skal jeg. Vi har set dig mange gange. Ja, det har du. Vi glæder os til at se dig. Ja, ja. Hej, hej. Nå. I kan få mændene til at stribe herinde. Det håber vi i hvert fald. De gør det ikke gratis. Gør de det gratis? Nej, de gør det ikke gratis. Nej, de skal betale penge. De skal betale for det. Ja, ja. Kan du få mændene til at stribe? Nej, for de har ikke noget at vise frem, så jeg tror ikke, de gør det. Okay. Hvis de kaster den tre gange fra i delene fri, så har de noget i bukserne, du. Ja, det er godt. Okay, held. Rigtig god tur. Du er den mest berømte hjemmevandsmand i hele Danmark. Jamen, det siger du jo. Jo, men du var med på alle damefrokoster, alle pigerne kender dig. Ja, det er sådan, man tager det. Kjeld, hvor kommer du fra? Hernede fra området? Jeg kommer fra Nykøbing Falster, ja. Kan du være i fred hernede? Tak, ja. Ingen problemer. Du er ikke på dating og sådan noget, vel? Nej, det er jeg i hvert fald ikke. Okay. Kan du passe rigtig godt på pigerne? Jeg skal gøre forsøg. Sig mig, I ser så rare ud, men er jeg nogle djævlepiger? Ja, selvfølgelig er vi det. Vi er meget djævle. Ja. Nonner, der er blevet til djævlens brude. Ja, men sig mig, I skal ind på en dameprokost. Men der er også mænd derinde. Ja, det er fantastisk. Ja, vi håber, at der er mænd. Hvad sker der med? Skal jeg tøjet af? I hiver undertrøjen af. T-shirten. Ja, selvfølgelig. Altid. Simpelthen. Jeg betaler for. God tur. God tur. Hej piger. Sig mig, hvad sker der her? Jamen, det er første gang, at jeg skal være med, så jeg er ikke helt sikker. Der er jo også stået med nogle flotte tjenere derinde. Ja, det bliver spændende at se. Det er jo altid rart. Det glæder jeg mig også til. Du har prøvet det før? Nej, det har jeg ikke. Det er første gang. Hvem er der nogle flotte tjenere? Ja, det har jeg hørt. Du kan rive undertrøjen af dem, det ved du godt, ikke? Jo, det ved jeg. Hvad med dig? Det var en undertrøjen af. Vi skal ind og hygge os og have det rigtig sjovt. Lige over. Og kæresten derhjemme, er jo ligeglad, om du tager med her, eller hvad? Han synes, det er helt fantastisk. Men du har horn i panden. Hvorfor det? Det er tankerne. Det er tankerne. Hvad med jer? I ser vilde ud. Ja, det er vi også. Det er fordi, at det er 6. gang, vi er her. 6. gang. Hvad vil det sige? I har prøvet alt det sjove derinde. Vi har prøvet alt det sjove. Ja. Ja, vi har 6 års jubilæum. Ja. Ej, tillykke. Tak. Ej, hvad er det stort. Ja. Det er en omgang ind i teltet, hvis det er. Og vi er nybegyndere. Ja. Så kan I hjælpe os. Så skal I bare spare os. Ja. Det er godt. Pas nu godt på tjenerne, og jeg håber, I får det rigtig sjovt. Jo, ikke? Tak. Så vinker jeg til kameraet, og... Hej Pia, damefrokost. Hvad er nu det for noget? Er det første gang? Nej, overhovedet ikke. Vi har været med mange år efterhånden. Hvorfor kommer I? Det er da fedt. Det er da 4 timers fest, det der var for sjovt. Jamen, hvad er der sjovt? Der er ikke nogen mænd? Nej, lige præcis. Det er det, der er sagen. Det er det, der er sagen. Hvad med dig? Kan det ikke godt lide mænd? Du kan hive en undertrøje af. Ej, det har jeg prøvet, så det bliver ikke så meget over. Det er ikke sagen mere, men I skal drikke skide fulde, rent ud sagt. Ja, det er det, der er planen. Ja, det er altid det. I år kommer der ingen fotografer, der kommer ikke nogen tv-folk. Er I glade for det? Det er faktisk lidt dejligt, måske. Så bliver vi ikke udstillet så meget. Armbånd. Det er armbånd. Yes. Ja. Hænderne op, så vi kan se armbåndet. Armbånd. Yes. Armbånd. Yes. Op med hænderne, så vi kan se armbånd. Yes. Op med hænderne, så vi kan se armbånd. Thank you.
Ja, det skal jeg. Det er andet år, jeg er med, hvor vi er nogle stykker, der er gået i skole sammen, som så har valgt, at vi skal hygge os lidt. Sig mig, konen, kæresten, er hun over til damefrokosten? Nej, det er hun ikke. Jeg har ikke nogen endnu. Så. Ja, hun kommer nok, du ja, ved. Hun kommer med tiden. Men stik, flæsk, persillesovs, det er lige. Ja, det er rigtig godt. Det er fås ikke bedre. Okay. Og dig, har du sendt konen til damefrokosten? Nej, jeg har ikke nogen. Okay, du er lidt på dating måske? Ja, prøver i hvert fald. Ja, ja. Du skal til mandefrokost med alle mændene. Hvad skal jeg spise derinde? Vi skal have stikflæsk. Og det er lige dig? Det er det i hvert fald. Ja. Og du skal også til dame til mandefrokost? Ja. Hvorfor går du lige til mandefrokost? For at komme lidt i stemning, jo. Og der er god stemning, og danskerne, ja, de går til den. Ja, ja. Ja, det går godt. Held og lykke med det. Okay. Tak. Okay.
på for en af tjenerne? Jamen, jeg har altså en undertrøje fra en tjener, og det er sådan noget med, at hvis man vil have sådan en undertrøje, så skal man faktisk stjæle den fra en tjener. Men den lugter mandesved. Den lugter lidt af mandesved, men den har også en pris. Den har en pris? Den har en pris, men det er sådan set prisen værd, fordi så får man sådan lidt kig af, man har været hernede. Og du er en glad pige. Jeg er en rigtig glad pige, og jeg synes, det er dejligt at være hernede, og det er rigtig hyggeligt. Lone, kan du have det rigtig godt, og tillykke med din undertrøje. Jo, tak skal du have. Ikke? Ja, den vil jeg glæde mig til at bruge. Er det godt? Hvordan er lyden snøl? Jeg vil ikke kalde mig selv smøl, så og jeg ved det ikke. Nej, men du er blå. Jeg troede, at snøl for var blå. Hvad er du så? Jamen altså, smøl for blå og hvide, og jeg er faktisk ikke klædt ud som noget på den måde. Det er bare en dragt, jeg har på for. Jamen, vi har sådan en lille duel, vi har haft kørende. Du ser jo rigtig frisk ud. Har du haft det sjovt i dag? Vi har haft det rigtig sjovt. Og du er vild med damefrokost? Det er første gang, men det er i hvert fald ikke sidste gang. Så næste gang skal du med? Det kan jeg love dig for. Ja, det går. Det er batter. Du vil skyde med. Hvorfor? Jamen, vi har kobberter-team. Det er fordi, at vi skal tisse, og vi synes ikke rigtigt, at der er nogen andre steder at gøre det andet end. Altså, folk gør det udenfor. Det bliver mere, fordi så bliver der plads til andre også. Ja. Men før, der stod I og sådan fuldstændig tisse-trængende, og lige nu der er I helt slappet af. Det er fordi, at når vi venter med at gå ud og tisse det sidste øjeblik. Men vi synes egentlig, det er lidt dårligt, at der ikke er lavet flere toiletter. Eller det synes jeg faktisk, fordi damerne, de skal altid tisse så meget. Og hvor mange øl har jeg drukket? Jamen, det kan man ikke svare på, fordi de har hældt op i vores glas hver gang. Er det ikke rigtigt? Vi har ikke engang noget at drikke en øl ud, fordi så kommer de der tjenere og siger, whoop. Ja. Har I taget trøjen af tjenerne og sådan noget? Ja. Vi er tre tjenere, har vi taget trøjen. Nej, vi har faktisk taget, nej, flere. Fem. I alt har vi taget trøjen af 8, tror jeg. Havde de en grud overkroppe? Nej, kun den ene. Kun én. En, ja. Hvad er en god mandeoverkrop? Hvad er det? Sixpack. Og tatoveringer. Sixpack, så er jeg ved dig. Tatoveringer. Ja. Ja, det er godt. Kan I nu have det rigtig godt? I har det jo rigtig sjovt her. Hvad er det for en trusser, der har I her? Det er John's Wonder Tonic her. Det var nogen, jeg fik op for damefrokosten af. Hvordan har du købt den, eller hvad? Jeg gav en 100 kroner, så fik jeg lov til at hjælpe af hende. Du smed pine trusserne? Det gjorde hun. Rigtigt. Det var fantastisk. Det skulle rent endnu. Det er damefrokost. Ja, det tror jeg. Ja, de spiser stadig mad deroppe. Ja. De er for fanden, mand. Så sidder I alle drengene her og hygger jer, og venter til pigerne kommer ud. Der er 10 minutter, så kommer pigerne ud fra damefrokosten. Så har vi skrevet. Ja, så har vi skrevet nu. Det er godt. Hvad ligger du og laver her? Er der nogen kontanter med? Hvad laver du? Det ved jeg ikke. Jeg finder ud af det senere. Kan I hygge jer? Ha' det godt. Måde tak. Har I stadigvæk en undertrøje på? Nej. Der er bare mave hele vejen op og telefonnummer. Der er telefonnummer på tiden? Ja, man skal jo aldrig blive væk. Har du også telefonnummer på? Jeg ved det ikke, men prøv at kigge mig på ryggen. Vi står bag på her. Hvem er det? Jeg har et eller andet sted, men jeg ved sgu ikke, hvad okay. Det er, de sig mig, river pigerne i jer? Ja, ja. Der er ikke noget at gøre med de t-shirts der. Hvem er dig? Jamen, Mikkel? Jeg bliver pænere flot og flår, fordi jeg sælger flere og flere t-shirts. Men der er en af jer, der har nogle dametruser. Lad os høre historien. Nej, sådan er det. Når de tager, hvor har du dem fra? Jamen, når de tager vores t-shirts, så bliver vi nødt til at tage deres truser. Mikkel, er det dig, der har gjort det? Ej, sådan noget gør jeg ikke. Han er for pænt dreng. Han er alt for pænt dreng. Han er sådan en lille... Ej, det kan du lukke til. De er brugt i hvert fald, det er helt sikkert. Vi kan lige vinke til pigerne gennem fotografen der. I kommer bare og henter. Vi har
Hvad så, Pia? Hvad sker der her? Jamen, vi har været til damefrokost. Har I været til damefrokost? Ja, det har vi. Du, hvad så? Har du scoret noget godt? Nej, ikke rigtigt. Nå. Jeg har kæresten derhjemme. Du har, han har en god overkrop. Ja, det har han. Ja, det er godt. Hvad så? Hvad siger en overkrop? En god mandeoverkrop? Hvad siger du? Ikke noget som helst. Har du ikke købt nogen undertrøje? Nej, det har jeg godt nok ikke. Nej. Hvorfor betale for det, når man kan få det gratis? Ja, det har vi. Vi har nok i os selv. Hvad siger du? Vi har nok i os selv. Det er godt. Og I har det rigtig sjovt. Ja, det har vi. Det er godt. Og du skriger? Ja. Hvad siger du? Ja til hvad? Vi har det sjovt. Jeg har det sjovt. Ja. Det er godt. Og I kan svinge med benene. Det kan jeg godt. Hvad? I har også været damefrokost, ikke? Ja, det er en gang om året. Er I en forening, en klub eller et eller andet? Nej, vi er bare veninder. Vi kender hinanden sådan lidt. Så synger I, og så vinker I. Noget at grine af.